ulighed. Vi får flere og flere fattige børn. Det er ikke godt. Skellet mellem de rige og de fattige, det bliver kun større. Vi kan tage vores egen kommune. Her i Slagelse, der er de 100 rigeste, de ejer det samme som de 31.340 fattigste i vores kommune. Vi har 1.210 fattige børn. Det synes jeg ikke er i orden i et velfærdssamfund som vores. Det burde vi godt kunne gøre bedre. Og hvordan gør vi det så bedre? Jamen det gør vi ved at lade være med hele tiden at diskutere skattelettelser. Vi skal hellere begynde at diskutere og investere i vores velfærdssamfund, så vi får folk med, så vi får styrket sammenhængskraften i vores samfund. For det gør vi kun ved at gøre folk stærkere. Og for at gøre folk stærkere, så kræver det, at vi har et velfungerende velfærdssamfund, som kan stå for vores uddannelse, som kan stå for at sikre, at hvis vi bliver syge og dårlige, så har vi også et sundhedsvæsen, der kan tage os af sig, eller tage os af os. Og vi har et plejekort, der kan tage sig af vores ældre. Det er noget af det vigtigste, synes jeg, for at sikre, at vi har et velfungerende samfund. Og det er jo igen den der med, hvis vi skal have tillid til samfundet, som er en af de vigtigste ting også for en samlingskraft, så er det jo også, at vi skal have tillid til, at de ting, som egentlig passer på os, det fungerer.